Nogle gange skal man slukke for støjen og prøve noget helt nyt. Også selvom det føles lidt uvant. Ja, det kræver lidt at komme ned i gear og ind i stilhed. Men faktisk, så er det rart at trække stikket og trække vejret. Det tager lidt tid, men jeg lover dig, det er det hele værd. For pludselig føler man sig genopladt.